Jeg vil faktisk sige, at når jeg står op om morgenen, så hviler jeg meget i mig selv den dag i dag. Jeg tror aldrig, jeg har hvilet så meget i mig selv, som jeg gør i dag. Både for mit udseende og hvem jeg er. Jeg føler mig godt tilpas. Jeg føler mig faktisk nice. Den der med at ikke have nogen bekymringer for, hvad man skal. At faktisk kan tage til et arrangement og være helt sig selv. Jeg glæder mig faktisk til at komme ud af døren den dag i dag. Alle kan jo lige at kigge på den pæne ting. Ser vi en pæn krop? Ser vi en pæn bil? Ser vi et pænt hus? Ser vi et flot designermøbel? Så er det jo helt menneskeligt, at vi kigger på det. Og ligesom ser vi en flot pige, kigger vi. Ser vi en flot fyr, kigger vi. Ser vi en fyr med flot hårgrænse, kigger vi. Flotte ting kan vi godt lide at kigge på. Jeg har altid haft tyk hår. Da jeg var ung, kunne jeg godt lide at klippe mig skaldet, da jeg stod rulleskøjter. Så var jeg fan af Kurt Cobain, så lavede jeg undercut på mit lange garn. Det var en identitet jo. Så for mig at miste mit hår i den alder var... For mig var det i hvert fald forfærdeligt. Jeg har nok været 23-24, der begyndte at tabe mit hår. Jeg kan huske vendepunktet for mig, det var et billede, min kone tager af mig, hvor jeg ser med min datter i badekarret, hvor jeg ser for første gang mit hårtab på billedet. Og se mig selv fra siden af med en gammel mands frisyre i en dreng, der var 25. Det ramte mig mere end noget andet. Når jeg står op om morgenen, tænkte man ikke på det. Lige så snart jeg ramte spejlet, bang, så tænkte jeg på hårtab. Hver gang. Hver morgen. Jeg vil sige selvværden røg. Selvtilliden røg. En ren panik. Havde at møde mennesker, jeg ikke har set for længe. Fordi de kunne se, ej, hvor er du blevet skaldet. Så det var meget rigt for mig. Jeg brød mig heller ikke om at stå i en kø i Bilka, og ikke havde en hættetrøje på, eller en kasket på, så folk kunne se min nisse. Så det var der, jeg var. Så mange ting tog jeg ikke til på grund af mit hårtab. Så der vidste jeg bare, det skulle jeg finde løsning på. Koste det, hvad det koste det vil. Jeg begyndte at købe olier. Jeg begyndte at prøve at lave om på min kost. Jeg begyndte at prøve at lade være med at gå i varmt vand, når jeg gik i bad. Så jeg prøvede alt muligt, der var ikke skid, der virkede jo. Intet hjalp. Det blev bare værre og værre og værre. Så fandt jeg jo scalp micropigmentation, som var min løsning. Og var faktisk over besøg de allerførste i Danmark, som lavede det. Men det var ikke pænt dengang, så dengang turde jeg ikke få det lavet. Og så gik der et par år, og så begyndte man at kunne se, at man faktisk begyndte at lave det på en rigtig, rigtig pæn måde. Både med de rigtige pigmenter, de rigtige nåle og de rigtige teknikker. Så der vidste jeg bare, at det her skal jeg have lavet den. Den første gang var der lidt nervepirrende. Man var da nervøs. Men jeg kan da stadigvæk huske, da jeg kørte hjem, og følelsen af et sted, hvor man faktisk har tabt noget, og følt, man har mistet noget, begyndte der faktisk at komme noget tilbage. Hver gang du mærker et lille zip i hovedet, så prøv at forestille dig, at du faktisk får et hår tilbage. Så det er jo den her med, at vi faktisk har gået og tabt noget, og lige pludselig kommer der faktisk noget tilbage. Så det synes jeg er jo en af de bedste følelser, man overhovedet kan få ved det her. Så da jeg har fået min behandling, og alle tanker om hårtab var væk, der vidste jeg bare, at det skal jeg lave. Jeg er lidt nervøs omkring det, fordi jeg ved ikke, hvad vil folk sige til mig. Det skal du overhovedet ikke være nervøs for. Folk lægger ikke mærke til det. Det kommer til at se så naturligt ud, at ingen vil kommentere på det. Gør det ondt? Nej, det gør det ikke. Hvordan føles det? Det føles... Det niver lidt, vil jeg sige. Okay, og hvor mange gange skal jeg igennem det her? Du skal igennem det 4 gange. Okay. Men du bliver super glad for det. Jamen, der er jo ingen tvivl om grund til det her, det bliver mit erhverv. Det er jo fordi den følelse, jeg har efter at få lavet det her produkt jo. Det fjernede alle tanker om hårtab, så der vidste jeg, at det her, det vil jeg være den bedste til. Jeg vil ud og redde så mange mænd. Giv dem deres liv tilbage. Selvværd og friheden og fjerne tankerne om hårtab. Altså at lave det her scalp micropigmentation, det er min mission. Det er det, jeg brænder for.
Det her det er en mission for at give andre mænd eller drenge den samme følelse, som jeg har fået. Du finder ikke en, der er mere ærekær over at lave en anden mands skalp end mig, for jeg ved, hvad det betyder. Scalp Vosen. We create confidence.